Så Så to. bare, ja, at hun spiller, og hun er global, og Hvad? hun vil ikke spille med mig. Hvad? Holy shit. Det er også global. Ja, global. Hvad? Men jeg går lige ud og drikker noget. Eller kommer ind med noget. Ja. Holy shit. Watermelon. Fuck, han ser sad as fuck ud, man. Holy shit. Oh my god, man. Kom så kan vi. Nu ser det sådan mærkeligt ud, når man gør det der. Nå. Ja. Det er sgu lidt kedeligt lige nu, synes jeg. Hvad så? Hvad så? Hvad ønsker du dig egentlig i julegave? Jeg ønsker mig 31,5 kroner. Oreos og en liter mælk i køleskabstemperatur. Yes. Og det er stort set det hen videre. Det... Fuck, det er sådan at høre på, mand. Er du inde? Er du inde? Nej, jeg er meget snart inde. Jeg mangler sådan 2 prikker. Eller 3, eller 4. Andre. Jeg har også sendt en client ind for nu. Nå. Nej, det er ikke noget tid. Jeg er laggy lidt, men altså. Okay. Er du med til at bygge en kæmpe diller? Okay. Okay. Eller i hvert fald et eller andet. Ja. Okay. Hvad kan man bruge til en diller? Det ved jeg ikke. Nå ja, jeg har... så prøv at finde noget, du måske... Hvordan gør jeg det her? Hvordan får den til at blive i luften egentlig? Du trykker... du holder den, og så trykker du den anden musknap. Yeah, jeg har min diller nu. Prøv at se. Nej, det skal... Nej, hvad skal... Hvad er sådan noget? Det skal være sådan en torpedo. Diller. Torpedo-diller, ja. Min diller ruller. Hvor fanden blev den af? Nå, nu... Yeah, min ene kugle er færdig. Din ene er færdig. Nej, den er skæv nu. Jeg kommer til at smide den på jorden, og så er den skæv. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal transportere et. Ja, så er den ikke fed ud. Skal du ikke farve den? Nå, nej. Det er fint nok. Der er nemlig nogle materialer, der er gennemsigtige. Fuck, man, det ser nasty ud. Det var jeg tror på. Det ligner heating system. Oh yeah, så gør vi. Okay, det går lidt dårligt der. Kan du ikke få den derhen, eller hvad? Jamen, den gider ikke så stille. Der er nogle 40 sekunder, den er færdig. Prøv at se. Den er meget sej. Den er meget... Hvad? Fuck. Vi skal køre, når vi kan. Den er helt fucked up. Din dealer er helt fucked up. Du sekunder. Den er faktisk lidt fucked. Er du klar? Måske. 10 sekunder. Man kan også trykke kontrol, hvis du gerne vil se udefra. Og så? Ja. Du skal være klar, du skal sidde ind i den. Oh yeah, er du klar, bitch? Here we go. Nej, du hurtigere! Jeg har nok lavet det på fly, der drejer mest rundt, når man flyver med det. Fuck, det er færdig. Why you gotta go fast? Det er fordi, jeg har en G-dæk. Jeg kommer hurtigere i mål end dig. Altså, du kan godt gå ud og løbe til mål. Easy win! Ja! Du kom først, og så om der ikke kom lyden til det. Til det der. Vent, hvorfor kommer vi ikke tilbage? Hvordan suicider man?
Ah, okay, sådan der. Det er sejt.